dig selv tid til at slappe af. Begynd med at forestille dig, hvordan din krop får det bedre og bedre dag for dag, så at din sundhedstilstand sætter dig i stand til at leve på den måde, som du gerne vil. Her kan du få brug for din fantasi. Du forestiller dig, hvordan det vil føles at være i fuld vigør med masser af energi og med så tilpas stort overskud, at kroppen vil gå med til, hvad du gerne vil have den til at gøre. Med andre ord, så du ikke bliver træt bare ved tanken om den daglige travetur, som du helst skal ud på hver dag. Så du bogstaveligt talt er i topform fra morgen til aften, og så du når de mål, du sætter dig. Prøv at forestille dig, hvordan det vil være, når der både er tid, penge og energi til at foretage dig alt det, du har lyst til. Måske plejer du ikke at give dig selv tid til sådanne ekstra fornøjelser, men nu begynder du så småt at føle, at det egentlig ville være dejligt at slappe af ved noget, der udelukkende er for din egen fornøjelses skyld, en eller anden hobby. Og i tanken kan du godt høre din familie og dine venner sige, vi er rigtig nok glade for, at du har fundet ud af også at nyde livet lidt. Når du tager dine forskellige forbindelser med din omverden op til overvejelse, så forestil dig, at de alle sammen efterhånden bliver mere og mere betydningsfulde. Og lær at fokusere på dem, du mærker har størst værdi for din egen udvikling. Det vil blandt andet medvirke til, at du bliver mere motiveret for en ændret holdning, både i sundhedsmæssig henseende og hvad livsstil angår. Og efterhånden som du arbejder med dig selv dag efter dag, og du kan foretage de øvelser, jeg har lært dig, så ofte du vil din krop reagere positivt på den sundhedsbefordrende energi, som du giver den. Lige meget hvilken behandling eller kur du vælger for at styrke dit kondital, for at sikre dig så perfekt et helbred som muligt, også selvom det drejer sig om et kirurgisk indgreb, skal du fastholde denne tanke i din bevidsthed, og den skal du bekræfte mundtligt, at enhver hånd, der berører mig, er en helbredende hånd, samt at din krop reagerer positivt på den behandling, du har underkastet dig. Det er forbavsende, som dine celler synes at tage imod behandlingen, og styrke og sundhed vender hurtigt tilbage til din krop. Intet under, at de personer, der har dig under behandling, er forbløffet over, hvor hurtigt du kommer dig. Der er noget dybt inde i dig, der erkender, at du har evnen til at helbrede dig selv. Hvad sygdommen end skyldes, så frigør vi os nu fra den og lader den forsvinde. Nu er du sikker på at blive helt rask og blive ved med at være det. Hvis der er flere positive erfaringer, du kan få gennem oplevelsen af de lidelser, du nu har været ude for, så kan jeg forsikre dig om, at du kan få sådanne positive erfaringer på andre og mere behagelige måder. Nu koncentrerer du helt og fuldt om at gøre krav på din fødselsret. Det er blandt andet din fødselsret at udfolde dig skabende på sådan en måde, at du føler, at du realiserer dine muligheder. Du er i din gode ret til at gøre, hvad du selv ønsker at gøre, og ikke hvad andre synes, du skal gøre. Og du har lov til at glæde dig over at kunne udfolde dit skabende talent. Det er din fødselsret, og den gør vi krav på her og nu. Du har ret til at få del af universets vældige rigdomme og overflod. Der er nok til alle, og også til dig.
Din fødselsret borger også for, at du kan få et godt liv og de økonomiske midler, du har brug for. Denne fødselsret gør vi nu krav på. Det er også din fødselsret at leve i fred og harmoni med alle dine forbindelser. Både de mere forretningsmæssige på din arbejdsplads og de mere personlige. I forholdet til din familie, dine venner og de få, som kommer helt inden for din private verden, og som betyder mere for dig end alle andre. Du ved bedst selv hvem. Kort sagt, du ønsker at blive mødt med kærlighed, hvor din vej indfører dig hen. Også denne del af din fødselsret gør du her og nu krav på. For det fjerde er det også din naturlige fødselsret at være velsignet med et strålende helbred. Være fyldt med masser af energi, så at hvert af dine organer arbejder i harmonisk samklang med de øvrige, så at alle muskler og led fungerer perfekt. At føle dig på toppen af din ydeevne, at kunne sove hver nat i din sødeste søvn, og at vågne forfrisket og glad hver morgen, fyldt med forventning om, hvad den nye dag vil bringe. Også alt dette er din fødselsret, som du roligt kan gøre krav på. Hvis der i dit indre er nogle tankemønstre, der kan tænkes at virke i modsat retning og forhindre dig i at gøre disse krav gældende, så bekræfter vi nu, at du er fuldstændig villig til at give slip på sådanne negative og hæmmende tankemønstre og sørge for, at de glider helt ud af din bevidsthed. Al tvivl og tøven giver du løbepas. Vi bekræfter også, at du nu er helt og fuldt åben over for de nye, livgivende impulser, som er på vej til dig, og som vil skænke dig en glæde og en livsfylde, som du aldrig før har oplevet. Du vil føle, hvordan du overalt har medvind i alt, hvad du foretager dig, fordi du føler kærlighedens beskyttende kappe om dig hvert minut. Fra nu af vil din tilværelse forme sig så livsbekræftende som aldrig før, og hver af dine oplevelser vil føles som en lang række mirakler, som funklende perler på en snor. Du er nu villig til at acceptere dig selv uden forbehold, erkende åbent hvem og hvad du er, og at elske dig selv som den person du er. Og universet, den intelligens, der styrer verden, bekræfter dig i den beslutning. Du føler, at du er et elsket barn af dette univers og har grund til at være lys, lykkelig og tryg. Du ved nu, at du kan trække på det største kraftdepot i det uendelige rum. Kærlighedens alt overskyggende magt, på hvis helbredende vibrationer alle sorger, sygdomme og skygger må vige. Det samme kraftdepot har vi hver især i dybet af vor egen bevidsthed. Også der kan vi øse af en uudtømmelig brønd af kærlighed. Vi vil nu tillade denne kærlighed at dukke op til overfladen i vor dagsbevidsthed. Lad den fylde vores hjerter, vores legemer, vores tanker og hele vort sind. Og den vil stråle ud fra os i alle retninger og vende 1000 folk tilbage til os. Jo mere kærlighed vi udsender, jo mere har vi at give af. Det er som et overflødighedshorn, hvis velsignelser er uden ende. Og det er utroligt, så godt vi får det med os selv, når først vi for alvor lukker op for dette kildevæld af kraft. Vi fyldes af en ubeskrivelig glæde, der overgår enhver forstand. Fordi vi elsker os selv, behandler vi vor krop med den yderste omsorg.
Vi sørger for at få det rigtige at spise og at drikke, og vi plejer os selv, forkæler os selv. Vi glemmer heller ikke, at livet skal være en leg. Så vi dyrker motion, men kun fordi det morer os, og fordi vi kan mærke, hvordan det styrker og beliver os, både fysisk og sjæleligt. Vi kan også lide at klæde os smukt på, for vi synes, at det fortjener vor krop, selvom emballagen naturligvis ikke er så vigtig som selve indholdet. Fordi vi elsker os selv, sørger vi for at komme til at bo i inspirerende omgivelser, og vi fylder de stuer, vi bor i, med kærlighedens vibrationer, så at alle, der besøger os, og vi selv, kan føle og fornemme deres velgørende indflydelse. Fordi vi elsker os selv, beskæftiger vi os kun med, hvad vi virkelig kan lide at gøre, så vi kan bruge vores evner og talenter på en sådan måde, at vi føler, vi realiserer os selv, får mulighed for at vise, hvad vi duer til. Og det betyder også, at vi arbejder sammen med og for mennesker, som vi elsker, og som også elsker os. Fordi vi elsker os selv, bliver det en naturlig vane for os altid at tænke det bedste om de mennesker, vi kommer i kontakt med. Og der er ingen undtagelser. Vi er også indstillet på at behandle dem, som vi gerne vil, at de skal behandle os. Vi opdager måske nok i begyndelsen til vor egen undren, at vi kun møder gode og kærlige mennesker på vor vej. Vore omgivelser er jo som et tryllespejl, der reflekterer vor egen måde at tænke på og være på. Fordi vi elsker os selv, er det ikke svært for os at gøre op med fortiden, glemme og tilgive alt ondt, andre har forvoldt os. Så vi er fri af fortidens lænker. Vi har nu valgt helt at leve i nuet. Og vi oplever hvert enkelt øjeblik som en guddommelig gave, men ved samtidig, at der venter os en strålende fremtid, befriet for frygt og fuld af uanede muligheder, fordi vi er ét med universet fra nu af og til evig tid. Alt, hvad du har brug for at vide, er nu kommet til din kundskab. Du vil mærke, hvordan du dag for dag får det bedre og bedre. Det, som du rent teoretisk har forstået og har accepteret, begynder nu at gøre sin virkning i det praktiske, daglige liv. Du kan fornemme det i hver celle i din krop. Du formelig bobler af liv og velvære. Nu siger jeg noget, der nok vil undre dig. Selvom du ikke bevidst har opfattet alt, hvad jeg på dette bånd har fortalt dig, betyder det ikke noget. For vi, du og jeg, er i kontakt med noget, der rækker ud over dagen og vejen. De dybeste lag i vor bevidsthed. Vi har plantet nye sædekorn i din underbevidstheds frodige muld, og der vil de nu spire og gro og blive til sandhed for dig. Og når du ser de første små spirer af denne evighedssæd titte frem, så skal du ikke sige, det er ikke nok. Næh, du skal hellere glæde dig og sige, der er de jo. Nu høster du jo, hvad du selv har sået, og sådan vil du også i kommende tider opleve dit liv. Lykken er at være i harmoni med sig selv, med sit inderste væsen. I det tidløse nu oplever du tiden som en illusion, men er samtidig i stand til at opleve alle enkelt øjeblikke som salige glimt af uendeligheden. Fordi den guddommelige intelligens
giver dig alle de idéer, du har brug for. Alt er nu godt i din vidunderlige, skiftende, kærlighedsfyldte, frydefulde, vederkvægende, beskyttede, fredelige, produktive og evigt nyskabende verden. Du er under guddommelig beskyttelse og ledelse. Jeg omslutter dig med hele min kærligheds varme. Jeg elsker dig. Må freden fylde dit sind. Lad det ske.